Det her lille klip, det skal illustrere, hvordan man finder den rigtige bordhøjde, når man skal stå op og arbejde, og når man skal sidde ned. Og vi starter med at finde den rigtige højde til stående arbejde. Så jeg kører bordet op, men til en for lav højde. Så er vi kommet op i en højde, som er ikke høj nok, hvis man kan sige det sådan. Så griber vi musen eller tastaturet og mærker, at der stadigvæk er luft under underarmene. Så kører vi op, til det passer, til der er støtte, og det føles afslappet i skuldrene. Og så kan vi arbejde videre her. Og nu vil vi så gerne ned igen og sidde. Så vi kører bordet ned, men igen til en for lav højde. Nu er bordet så kørt ned igen, men det er blevet for lavt, og det var også meningen. Der er stadigvæk luft, eller der er igen luft under her. Så kører jeg op en gang til jeg kan mærke, at jeg får støtte til min arm, og jeg kan slappe af i ikke bare den her skulder, men også den anden skulder. Jeg kan skrive ubesværet og arbejde med musen med hvile. Man kan selvfølgelig også sætte et mærke et eller andet sted, eller have en pejling på vindueskarmen eller noget andet. Men det her, det fungerer også, når man har skiftet sko eller taget skoene af. Så det er en bedre måde at gøre det på.